Nå, Koko, er du klar? Du er lidt skidt, du har også noget af din pels dernede, og du er din klar Moella, du. Så kom bare, synes du har været i bad meget her på det sidste. Er du klar? Du hader det. Så skal vi skylle farverne, så du bliver våd, Koko. Ikke så glad for det, vel? Ja, jamen det er også fint, at jeg får hovedet. Sådan der. Hej. Er du lige spag? Ja? Er du lige spag bare? Du sidder lige og bliver lidt i blød her, ikke også? Ikke meget for det, det må man give dig. Men... Og må du lade være med at rulle dig i alt muligt. Det gør du altid, ikke også? Hvor er du henne, Koko? Koko! Kom til hende! Hej! Koko! Koko! Hej! Koko! Du sur for mig. Er du ikke glad for det? Jeg ved det gerne. Din lille krudtkanon. Kom. Kan du det? Kan du komme ud selv? Kom. Kassa. Kassa. Kan du? Kassa skat. Kom her. Kom. Kom. Ja, det er flot. Hvis jeg skal, du kan. Hun rister sig. Helt uskildig. Hun er helt våd op i hovedet, så kan du tørre hende her? Okay. Tør hende godt. Lige over. Nu sidder du ikke i alt vandet. Vel, sæt dig lige også selv op igen. Der er helt vådt dernede på gulvet. Ja. Er det sjovt? Ja. Det er mit håndklæde. Ja, hun får det, fordi jeg skal vaske det. Det ved jeg nu. Kunne vi godt genbruge det. Ja, ja. Hun har fået lov til, at hun gerne må. Mm. Det er lige min herby her. Nå, vi er lige ved at vaske Koko nu. Du er ved at tørre hende, ikke også, Heidi? Har du hjulpet mig? Hej, Koko. Det er hun helt tør herop. Koko. I vil ikke sige, hvad gør det? Hej. Ja, det er det, vi prøver vores aften på en pige, der skal sove. Ja. Hvorfor ikke putte hende i hvad? Hvor skal du hen nu? Det kunne du så helt passat nu. Det plejer du at gøre. Nå, var helt. Prøv lige at lade hende være, skat. Kom, hey, lige lad hende lige være. Hun skal lige have lov til det der. Så skal hun lige have lov til det. Hun skal lige knide alt det beskidte på sig igen. Du er lige blevet vasket af, ikke også, din lille tossehoved? Koko. Hun vil gerne have beskidt igen. Hun vil gerne have lugten på sig. Hej, Zoe. Er du klar til at komme i seng? Jeg tror, hvis lige har en kram. Det er godt, at jeg lige nu står græs. Jeg slår lige græs efter aftensmaden her. Og nu kommer det derned, så jeg slipper heldigvis for at vande køkkenhaven. Win-win. Og ved I hvad? Vi skulle faktisk, hvis det ikke havde på grund af corona, ikke også? Så denne her uge, lige nu, havde vi ligget i telt på en spartelejr. Så faktisk er jeg ret glad for, at vi ikke er afsted lige nu, fordi det havde ikke været meget sjovt at være. Fordi det er godt nok regnet meget den her uge. Så win-win. Tak corona for at udskyde spartelejren til næste år. Eller en positiv moment der får ud af det. Og vores hældende badeseng. Vi har ikke det skæve tårn i Pisa. Vi har det skæve badebassin i Roskilde.